Du er godt nok stadig meget energisk efter i går. Lad os bare starte med at skride en lille tur med min ven, og så ser vi, hvad der sker derefter. Så skal vi bare lige vente på min ven. Hej Max, jeg er her endelig. Hvor længe har du ventet? Max 5 minutter, men lad os bare lige komme ud på den her tur nu. Jeg har sådan glædet mig til det. Du følger bare mig, Max. Så skal vi nok komme rundt på den her rute. Rolig, Fairy, rolig. Prøv lige vent lidt, hun er lidt utryg. Okay, vi rider frem igen. Sådan der. Dygtig Fairy. Max, du kan bare give hende lidt længere tøj, og det kan godt være, hun er lidt utryg ved at ride turen. Der er helt klart meget mere ro på nu. Jeg tror bare, jeg skal læne mig tilbage og nyde turen, og så lade Fairy bestemme, hvordan vi går. Sæt lige faren lidt ned, Max. Fik du egentlig ikke undervisning af ham, der er underviseren fra England? Ham, der snakker lidt sjovt dansk. Jo, jeg fik undervisning i går, og det gik egentlig super godt. Men jo, han snakker lidt mærkeligt dansk. Lad os tage en lille travtur. Så lad os tage en lille kort galop. Ej, hvor er det altså bare en lækker tur, der tog mig med ud på. Jeg er så glad for, at vi blev enige om at gøre det her. Jamen Max, naturen er smuk herude ved Fir Grove. Jeg ved godt, du holder mest til over ved Jarlenheim, men du burde måske flytte hertil. Så kan vi ride den her rute hver dag, lige så tosset du vil. Lad os sætte i trav igen. I skridt. Max, vent lige lidt. Jeg kan ikke følge med. Fairy er altså for frisk. Jeg kan ikke følge med, Max. Nå, Max, tusind tak for turen. Jeg håber, vi gør det igen en anden dag. Hej, hej. Ja, vi ses, Jessie. Du kan bare skrive, og så kommer jeg ridende. Nå, Fairy, skal vi prøve at tage en af terrænløbene?
super ridetur. Lad os få dig hjem i stallen. Så godt, Fairy.